Som sagt ikke særlig lang tid til, at mange folkeskoleelever over hele landet får læseferie. Og en del af dem kan altså godt bruge den ferie, ikke bare på at læse, men også på at have så et fritidsjob, så man kan tjene lidt ekstra. Det kan jo for eksempel være, at man vil være flaskedreng eller avisbud, eller hvad man nu kan finde på, når man er 15 år. Men Simon, du går i 9. klasse. Ja, det gør. Man kan sige, at dit fritidsjob, det er jo forholdsvis velbetalt, som du fortalte. Du tjener mere end 1 million om året. Ja. Velkommen til dig, Robin Røg. Du er Simons businesspartner. Hvad er det, du laver, Simon? Jamen altså det, vi laver i Go Social, det er, at vi er specialiseret i at lave Facebook-annoncer nu i højre side. Så det vi er specialister i, det er ikke bare at lave dem, men også segmentere dem til de helt rette mennesker. Altså for eksempel, hvis man er 40 år og en kvinde, jamen, så ser man relevante annoncer for netop dig. Og det betyder, at vi kan få omkostninger for virksomheden så langt ned, at og pludselig får mange flere kliks. Allerede nu tænker jeg kunne lige så godt tale med en eller anden underdirektør i Mærsk, Markini Møller eller noget andet, fordi det er sådan virkelig business-snak. Altså det forbrugeren det er egentlig, hvis de har en Facebook-profil, så kender de det ud fra højre side, der er typisk 3-4 annoncer. Der er reklamer simpelthen, ja. Og det er altså dem, og det er det, du sidder egentlig og så. Okay. Man kan sige, det er jo dig, der har stiftet det her firma, Robin. Der må være rigtig mange unge, der gerne vil arbejde for dig, så man kan tjene sådan en årsløn, som Simon kan. Hvad er det, Simon har af særligt talent? Vi har fået en del henvendelser faktisk fra unge på Simons alder. Men Simon har været rigtig god til i en tidlig alder at sætte sig ind i nye ting, nye teknologier. Hvordan for et virksomhedsprodukt, hvordan tager man og segmenterer det? Hvem er der vil købe det produkt? Sidder og måle på det? Det lyder meget nemt, men der ligger en masse teknik i det. Og der er Simon altså allerede fra, han startede med at være iværksætter på hobbyplan, så som en 10-årig har han siddet og sat sig ind i nye ting på. Som 10-årig, der sad du simpelthen og surfede og fandt ud af, hvordan kan du sælge annoncer, og hvordan kan man... jeg startede meget blidt ud i starten, jo, så man kan jo ikke... Jeg laver væsentligt mere nu, end jeg lavede, det var 10, men der var 10, der startede jeg med det. Men altså, almindeligvis, så er der måske mange 10-årige, de sidder og spiller PlayStation og alt muligt andet. Kan du ikke prøve at beskrive sådan en typisk hverdag? Hvordan ser den ud? Fordi du passer jo stadig din skole. Ja, det gør jeg. Altså, jeg står op der ved 7-tiden, og så går jeg i bad som så mange andre, og så tjekker jeg faktisk kun lige mail sådan en kvarters tid, og lige svarer de mest relevante, hvis der er noget vigtigt. Ja, så går jeg i skole der fra 8 til 2 stykker om dagen, og så kommer jeg hjem, og så er jeg egentlig telefonisk på arbejde med teamet i Vejle. Fra 1 til 4-5 stykker. Hvor du har en del medarbejdere også, ikke? Ja, vi er 21, så. 21, du lige skal have styr på os. Ja, og så laver du lidt lektier? Og... Ja, så laver jeg lidt lektier, når der bliver tid til det, og så hygger jeg mig lidt med vennerne om aftenen, og så der et par timer inden jeg går i seng, så sidder jeg igen og enten snakker med Robin, eller så sidder jeg og svarer på nogle mails og gør nogle ting klar til dagen efter. Men nogen måske tænke, at du er en ældre mand, eller hvad skal man sige, måske 10-20 år ældre i en ung mands krop. Altså, hvorfor interesserer du dig ikke for, hvad kan man sige, typiske 15-årige drengeting, som fodbold? Altså, det gør jeg også, altså, for eksempel i weekenderne, men da jeg var yngre, der spillede jeg også en del computer og sådan noget. Det begyndte at kede mig. Jeg synes ikke rigtigt, at man kom videre ved at sidde og spille Counter-Strike hele dagen, så jeg synes faktisk, det var sjovt at lave noget, der var virkeligt. Og så langsigtet, så er det også sjovt at have en opsparing, når man bliver ældre. Ej, prøv at høre. Det er jo sådan en søn, man drømmer om. Altså at få, det kan jeg lige så godt sige. Vi må nødt til at genudsende det her indslag mange gange. Hvordan mærker du, at Simon kun er 15 år? For nu er I jo businesspartner, og der er jo ting, man måske gør som businesspartner, som måske ikke lige hænger sammen med, at man kun er 15 år. Nu taler vi jo meget sammen via Skype og telefon og e-mail, og der mærker jeg det slet ikke. Men jeg kom til at røbe, at vi var jo i USA og hygge os her på sådan en lille tur, vi skulle fejre os. Og der var vi sted for 6 uger siden. Og det var under spring break i Miami, og der skal man som bekendt 21 år for at komme ind. Og der gik det op for mig, at han var kun 15. Altså det er sådan en diskotek-agtigt, ja. Nede på Ocean Drive, og der lykkedes der ham med talegaver stadigvæk at få sig overtalt til at komme ind. Med bortforklaring, om man har tabt. Hvad sagde du? Ja, det må man da sige. Hvad sagde du? 15 år, du ligner ikke ind på 21. Ja. Det gør du jo ikke. Nej. Hvad sagde du? Jamen altså det vi gjorde, det var, at vi fortalte en røverhistorie om, at vi var ude på et jetski dagen før, og så havde jeg tabt mit pas i vandet, og den danske stat, de kunne ikke nå at sende passet derned inden, men vi ville selvfølgelig gerne ud og hygge os den aften, for vi var der kun en uge. Og så kom du simpelthen ind? Det gjorde jeg. Ja, det er en god sælger. Igen. Ja, vi var på jetski, men... Ja, okay. Hvad bruger du alle dine penge til? Jamen altså, jeg tjener en del penge, og jeg bruger penge, synes jeg, i forhold til mine kammerater. Altså, jeg køber fladskærms-tv, jeg har 2 computere, og mit værelse, synes jeg, har selv brugt en del penge på, men det er jo ikke meget i forhold til, hvad en voksen bruger. Så jeg har en opsparing jo. Ja, fordi at du fortalte mig også, at du har nogle gange nogle problemer med de ting, du måske gerne vil bruge penge på. Det kan du ikke, fordi du kun er 15. Det er det som rockerne, så kan jeg jo ikke bare købe store huse og biler og sådan noget. Nej, det må du vente til du bliver 18.
Hvad vil du gerne? Altså nu læser du til eksamen og har lige været oppe og så videre. Tillykke med dit tidsal og sådan nogle ting. Tusind tak. Hvad vil du gerne? Altså, jeg tror, jeg tager sådan et år gang eller en dag i gang, noget man siger. Og så næste år, der skal jeg på Varde Handelsskole. Så der håber jeg, det bliver sjovt derude. Så du vil fortsætte med at tage en uddannelse, selvom du jo egentlig bare kunne blive... Ja, jamen det er presset på for os kollegerne og sagt, at der skal være noget at falde tilbage på. Fantastisk. Hvad med sommerferie? Hvor skal du hen der? Til et eller andet fancy sted? Nej, ikke endnu. Det er ikke rigtig planlagt. LaLandia, måske? Nej, jeg skal jo til udlandet. Jeg nyder solen, så... Ja, okay, så skal du lige huske at hugge et eller andet sygesikringskort, så du kan komme ind på de der diskoteker. Jeg vil bare sige held og lykke med eksamen først og fremmest, og tak fordi I ville komme tur her i Tivoli. Tusind tak.